Okay, velkommen til endnu en video. Her sidder jeg sammen med min veninde, hun må gerne, jeg ved ikke om hun må komme med på video, men hun kommer bare ikke med på video. Jeg har været jeg må godt. Vi har købt nogle nye malebåde. Den her det er den ene. Ja. Og så gå lige video. Det her det er den anden. Og så har vi også den her, men den har jeg nok set før. Og så den her allerførste, jeg har købt. Så det er det, jeg har. Det er 4 malebøger, jeg har købt. Men nu skal jeg bare lige male i. Jeg har tænkt på at male den her. Så vi kan se. Med de her farver og de her tusser. Og jeg skal male en, jeg havde begyndt på. Den her. Og så vi kan se, den er ikke den her. Og så, ja. Så den skal vi to, Maja og Bella, gå i gang med at lave. Så ja. Nu går vi i gang med at farvelægge. Og jeg skal nok skiftes med at kigge både på Bellas og på mine tegninger. Fordi? Ja, fordi normalt plejer hun at lave på en tegning. Men fordi at jeg ligesom kun har, det gør jeg normalt, det er fordi hun har en her. Men fordi at jeg kun, det er fordi jeg normalt har jeg kun en male på, men nu skal jeg lige male lidt mere. Så jeg starter med at male den her slimede snegl. Det maler ikke over på den anden side, hvis jeg putter lim på den her, når jeg putter vand på den her. Tror jeg ikke. Det er fordi det her det er vandfarver. Jeg putter lige noget inden der ved lidt med et stykke papir. Er det bare lidt gule eller hvad det var? Vi tager bare det her. Jeg er ret sikker på, at så gør det lidt ud over. Så maler man stille og roligt. Og så når man er færdig med at male det, så maler man jo bare videre. Og den her, det er faktisk en rigtig god sådan, sneglefarve på en måde. Og hvis vi så kigger over på Bellas tegning om 2 sekunder, så skal jeg lige blive helt færdig med de her cirkler her. De her, det er ret lidt. Men hvis vi så kigger over på Bellas tegning, så laver hun farver. Indtil videre. Så det er sådan her. Og vi kører min egen video. Så det plejer at dyppe af penslen med vand, tager vi det farve, skal bruge og putter det ovenpå. Ja. På den måde får jeg det farve, jeg skal. Ja, og imens så laver jeg også det her sådan farvelægningsvideoer. Jeg ved ikke godt, I kan se det, men jeg er snart ved at være færdig med den her snegl. Altså ikke færdig, men sneglen, altså den indvendige, altså ikke med skallen, men det der, som den glider sig på. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Skinnet. Ja, skinnet. Godt, nu skal vi videre til den næste farve. Imens kan vi lige kigge herover på Bella. Hvad hun lige laver derovre. Og så kan jeg lige skifte en farve imens. Så igen. Okay, den er meget mørkebrun. Ej, hold da op. Det er første gang, jeg nogensinde har tegnet så flot.
men det er godt. Og Nu skal vi lige over til bedste 4. jamen, jeg har fået skiftet en farve, og jeg skal til at... Jeg farvelægger den her snegl. Altså den her snegle ting, så jeg tror det er skelettet, eller nej, det der den kan gemme sig i hvert fald. Det er nok det bedste bud jeg kan give. Se, ja, sneglehuset. Så indtil videre ser den sådan her ud, og Bellas den ser indtil videre sådan her ud. Men det er fordi hun skal male, og jeg farver bare med tutor. Så mit går lidt langsommere, for jeg vil gerne have det så perfekt som muligt. Og som I kan se, så er Bella, det er jo hendes første tegning. Så, men nu skal jeg videre. Ikke i hele verden, men nej. Her. Ja, her i den her, i de her malebøger. Men nu skal jeg male den her. Det kommer til at tage lidt længere tid, men det bruger jeg. Og nu tegner jeg det udenom. Der er det der udenom på sengen. Er du fint? Nej, du må undskylde, hvis der lige kommer lidt farve her på. Det er begge noget. Og jeg tegner svampe. Jeg måske komme til at tegne den lidt forkert. Og det går nok. Upsi. Det går nok. Men lægger ikke så meget mærke til det. Eller er det ikke rigtigt? Er det ikke rigtigt det her? Eller er det mig, der har talt forkert? Hvad er det? Det her. Nej, det er fint. Tror jeg. Kan du lige hjælpe med den her? Jeg har en hånd. Nå! Derfor jeg puster dem og bider dem op. Okay. Og så skal jeg til at lave... Ej, det blev koldt nu. Men nu så det... Jeg har du ikke gjort for det, men jeg føler virkelig, jeg har nogle gange. Ja. Tag på beskærmen. Sådan. Jeg har også lige fået gulerodskage. Det er mig selv, der bagte den. Ja, det er meget lækkert. Mm. Her er det. Ja, men det her det er min tegning indtil videre. Og jeg kommer til at lave en part 2 af de her videoer, hvor jeg tegner en helt færdig. Og det kommer nok til at tage lang tid, men der kommer flere videoer ud. Hvor jeg også er med. Hvor hun også er med. Men nu kan I lige se et klip af det, vi har tegnet. Så kigger vi over på Bellas tegning indtil videre. Så det var vores tegninger. Så vi ses i næste video. Hej hej!